Randers FC TV har fundet angriber Jonas Boring til en lille snak. Og Jonas, det er meget åben liga. Hvordan forholder I jer til det? Jamen, vi har selvfølgelig stor fokus på os selv. Vi ved, at vi skal have så mange point som muligt, med at det kan rykke meget i tabellen, og vi ved også godt, at vi ligger i den tunge ende, eller i hvert fald den dårlige ende i øjeblikket, så vi skulle gerne have nogle point, så vi kunne kravle lidt højere op. Man ved også, at en sejr kan være med til at rykke på pladser frem, så vi har stor fokus på, at vi selv kan få 3 point. Der er meget udvikling i holdet stadigvæk. Hvis vi kigger på stadion, så er det et færdigbygget stadion, vi kan præsentere på lørdag. Hvad kommer det til at betyde for jer? Jamen, det bliver forhåbentlig en rigtig god atmosfære. Altså, vi har selvfølgelig kunne fornemme lidt, hvordan det kommer til at blive, men at det bliver sådan lukket helt, det bliver fedt, og forhåbentlig kan man mærke stemningen ekstra meget. Også fordi at forhåbentlig der kommer en masse nye mennesker, som gerne vil støtte op om os, så det ser jeg frem til. Og hvis vi kigger på AGF, hvad er det for et hold? Det er et hold, der har problemer her på det seneste. Ja, vi ved også godt, at de er ikke inde i deres bedste periode i øjeblikket, men vi kender dem godt, at når de først begynder at køre for dem, så har de også store kvaliteter. Men det er selvfølgelig også noget, vi skal kunne prøve på at ramme på dem. Og hvis vi kan spille op, ligesom vi gjorde mod OB, så mener jeg bestemt, at der er gode muligheder. Men selvfølgelig skal vi være opmærksom på også, at de har nogle spillere, der også skal gøre en på os. Men hvad er det helt præcis for områder, I vil have meget fokus på lørdag? Jamen, jeg synes, mod OB-kampen fik vi vist nogle af vores kvaliteter. Jeg synes, den måde, vi havde bolden på, var rigtig god. Og vi skulle gerne kunne bibeholde det igen. Vi har haft lidt problemer på det på udebane, men på hjemmebane har vi egentlig... Og det er egentlig gået godt, så det skal vi gerne få spillet sat op efter vores præmisser. Og så spille for vores styrke, som vi også så i den kamp. Så det håber jeg, det kan lade sig gøre igen. Og lørdag, det er jo en god dag at fest på. Ja, det er det, og det vil vi gerne være med til at sætte i gang.